og velkommen til den her video. I den her video er det min lillebror Lukas og hans venner, der har lavet den. De har selv redigeret den og det hele, og de har lyst til at lægge den op på YouTube. Så det gør jeg dem lov til. Jeg vil bare lige sige, at jeg ikke er med i den her video, og det er dem, der har fundet på det hele og redigeret det hele. Så ja, lad os bare se, hvad de har fundet på. En video i dag skal vi spille fodbold med jeres uddrenge. Der er 5 fodboldtricks, I kan lære. Det er det, I kommer til at lave. 1, 2, på en anden grid. I skal lære. Step 1. Step 2. På 2 angriber. Det er det, jeg skal lære. Step 1. Step 2. På en angriber. Det er det, jeg kommer til at lære. Step 1. Step 2. På en angriber. Det var så alt for denne gang i dag. Vi ses! Farvel. Det var så den video, min lillebror og hans venner har lavet. Håber, I synes, den var god. Hej hej!